et afsnit af Susettes Verden. I dag står vi så herude foran Fredericia sygehus og er på vej ind for at snakke med den leukemiramte lille pige, Signe. Følg med mig en gang. Ja, nu står vi så herinde på Fredericia sygehus og er på vej op til Signe. Ja, nu er vi så på leukemiafdelingen, og derfor skal vi holde lyden lidt lav. Hej Cecilie. Hej. Som du nok allerede ved, så er mit navn Susette, og jeg er kommet i dag for at snakke lidt med dig. Lad os bare starte med at spørge om, hvordan du har det. Jeg har det fint i forhold til, hvordan jeg har haft det. Ja. Nogle gange føler jeg bare, at jeg ikke har flere venner tilbage. Hvor længe har du været her? Været her i 4 måneder. Nogle gange er det så forfærdeligt, hvor isoleret jeg føler mig. Og alene. Snakker du stadig med dine venner fra skolen eller fra nogle af de andre fritidsinteresser, du har begivet dig ud i? Ikke sådan rigtigt. I starten, der kom de sådan alle sammen næsten og besøgte mig sådan rigtig ofte, men det er de ikke rigtig tid til længere. Hvordan følger du med i skolen, og holder du på det samme niveau som de andre fra din klasse? Jamen, min lærer, hun sender sådan lektier og sådan noget til min mor, så jeg har noget at lave, så jeg kan følge med i skolen. Det er også den eneste. Det er kun noget, jeg laver en gang imellem, når jeg sådan har lyst til at lave det. Det er ikke altid lige ud at lave det. Føler du dig mere vigtig end andre i for eksempel din familie? Så nogle gange så føler jeg, at mine forældre de gør det til mere, end hvad det egentlig er. Men det er okay. Det er okay, du bliver ked af det. Det har alle brug for en gang imellem. Hvis du skulle prøve at se på din fremtid, hvordan tror du så, den ville se ud? jeg tror ikke, jeg har nogen anden fremtid end på det hospital her. Jeg frygter bare, at min krop den giver op. Og jeg frygter døden.